Ja, jeg står her med Sebastian Falk. Tillykke med sejren i aften 4-2. Måske ikke jeres bedste kamp i egen zone i aften. Følte du, ligesom os andre, ligesom stod og kiggede på, at I var ret presset i meget af kampen, og alligevel formår at finde en måde at vinde i aften? Ja, i perioder, der synes jeg, vi er presset lidt i bunden. Men det sker jo i sådan en hockeykamp her. Men jeg synes, vi kommer hæderligt ud af det. Det gør vi virkelig. Der går ikke forfærdeligt mange mål ind, og vi holder dem fra fadet det meste af kampen, vil jeg mene. Så stor ros til holdet. I vinder selvfølgelig den her rigtig vigtige derbykamp, som I skal vinde, hvis I skal holde dem under her. Og har et hårdt program foran jer nu her de næste stykke tid. Er det sådan, at I sidder og prøver på at regne ud, hvordan skal vi udebane, hjemmebane, om der er nogen taktik, der gør der forskel der? Det ved jeg ikke rigtigt. Det er måske mig, der ikke har sat mig helt ind i det. Det skal jeg ikke kunne sige. Der er nok, trænerne har nok tænkt over et eller andet her, som vi bliver sat ind i her i ugens løb. Jamen, tillykke med sejren, og god kamp på fredag, må du lige. Jo, tak.